Hvad er Fodbold Travel? Jamen altså Fodbold Travel, det er et rejseselskab, som sælger fodboldrejser til fodboldsultne danskere. Og vi primært så koncentrerer vi os om Tyskland lige i øjeblikket. Men vi regner med at udvide til blandt andet England, som er en af de største ligaer i Europa lige nu. Hvordan fik I ideen til fodboldrejser? Jamen, det gjorde vi jo, fordi vi begge to er store fodboldfanatikere, som har rejst mange år i udlandet og set store kampe. Blandt andet Schalke, som er på her. Vi har været i Berlin og Dortmund og Hamburg. Alle de store steder, så tænkte vi, at det var noget, vi ville prøve at føre videre, så andre folk de kunne rejse med os og have de glæder og oplevelser ved det, som vi nu har haft. Så det var faktisk den grund, vi havde til at starte. Hvilken relation har I selv til fodbold? Jamen altså, vi spiller begge to selv i FB. Jeg har faktisk gjort det lige siden vi kunne gå næsten. Og fodbold er en stor del af vores liv, så derfor virker det også meget naturligt for os at starte sådan en rejsebureau, fordi vi selv har meget kendskab til fodbold. Og vi nyder også stor opbakning inde i klubben, fordi altså, mange synes, at det er et godt tiltag, og mange har sådan set rost os meget for, at vi har tur at springe ud i det. Hvordan er efterspørgselen på fodboldsrejser? Jamen altså, vi har jo som sagt oplevet en rimelig stor tilslutning til vores rejser lige i øjeblikket. Vi har solgt halvdelen af billetterne til vores første tur til Hamburg og Schalke. Og generelt, altså nu er vores kendskab ikke så stort her i området. Altså, vi har kun kendskab her i området, men altså, vi regner med, at vi skal ud i det store danske land og ud at have udbredt kendskabet til vores firma. Og så derigennem måske, nu kommer VM til næste år, og vi regner med at kunne sælge mange VM-rejser, tilbyde mange VM-rejser til folk. For det er jo lige hernede i Tyskland, så der vil helt sikkert komme mange danskere dernede og se fodbold. Også på trods af, at Danmark ikke engang kom med, kan man sige, så forventer vi, at mange mennesker de vil støtte over om det. Komme bare ned og se Tyskland, Argentina for eksempel, eller Brasilien, England eller en eller anden stor kamp. Det vil være helt fantastisk, kan man sige. Så. Hvad består en rejse af? Jamen altså rejsen der består typisk af, i starten her, der er det busturen derned, og man får en billet til stadion. Og vi regner med, at i øjeblikket der har vi gode pladser på stadion i Hamburg, det er på langsiden. Og man ser godt og det hele. Altså i starten der kan vi så ikke tilbyde så meget, fordi at vi er jo nye i faget, og vi har ikke den kapital, som mange andre store rejseselskaber har. Men på sigt, der satser vi på flyrejser også til England og Spanien, og hvad det nu kunne være. Der er jo mange gode kampe nede i Spanien med Real Madrid og Barcelona. Altså sådan set potentielt så hele Europa, det er vores marked, kan man sige. Tror du, det bliver en stor succes længere ind i fremtiden? Det skulle det i hvert fald gerne. Altså vi synes, vi har alle forudsætninger for, at det kan blive et godt rejseselskab det her, og vi har allerede planer nu om nogle nye tiltag, som skulle gerne kunne lokke nogle flere mennesker til og sådan noget. Så altså, vi håber på, at altså, den opbakning, vi har mødt allerede nu, den giver os ligesom forhåbninger om, at det kan blive til noget stort det her. Hvem fik ideen til navnet Fodbold Travel? Jamen, det var sådan, vi sad en aften lige og snakkede lidt det hele igennem. Vi havde ikke fundet noget navn endnu. Og så sad vi egentlig og legede med en masse forskellige ord, og så lige pludselig så stod der bare Fodbold Travel nede på papiret, og så synes vi begge to, det lød rimelig godt. Og så var domænen til internettet, det var også frit. Så. Ja, det er også vigtigt. Og man kan sige, at noget vigtigt det er også, at hvad skal man sige, navnet det har også noget international appeal, fordi hvis du ringer til England og siger, hello, this is fodboldrejser, så vil de jo ikke forstå en. Hvornår vil den første fodboldtur foregå? Det er den 29. oktober, hvor vi tager ned til Hamburg og ser Hamburg og Schalke, og det er 2 tophold, som gerne skulle give en god kamp til os som den første. Altså give folk en god oplevelse allerede på den første tur. Hvordan kan man blive tilmeldt? Det kan man via vores internetside, www.footballtravel.dk. Og der kan man så under menuen kontakt, kan man finde vores telefonnummer og e-mailadresse, og på den måde skabe kontakt til os. Så. Og det skal siges, at turen koster 670 kroner, og det er alt inklusive. Det er busturen dernede, og det er billet og med fri bar på bussen. Så vi vil i hvert fald gerne opfordre folk til, at de melder sig til turen og støtter op med vores projekt.